det bor det egentlig, men der ligger der stadig 1,5 meter sne, så må ikke det går. 2 meter sne. Så har vi boet til vinter. Wellness, så kan man blive mad i det chokolade. Dejligt. Og så kan man komme i spær, luftspær, og luftsauna, højsauna, madsauna og pengesauna. Så var der en, der så med grønne dame med.
vi sådan en dejlig gang her med plads til begejstring. Så har vi noget tæt belagt tæppe hernede. Prøv at se her, det er tæt belagt tæppe. Det er meget lækkert. Så vi folk på Facebook kan få et indblik i, hvordan de bor. Er der spa? Ja, der er fandme spa. Det er bare dejligt. Spa! Er det her tøsepatter? Det er mandepatter, kan jeg godt fortælle dig. Er det her tøsepatter? Seriøst, små børn, de vil hellere lege på mark med landminer, end de vil med det her chili. Kan jeg fortælle dig. Ja. Og bare de sidste, vildeste tømmermænd. For real. Nu Kredit har bedt mig at lave en ny øvelse med dig. Du skal... Vi prøver lige en gang til, er vi klar her, og så starter vi den anden gang. Jeg kigger bare. Vi venter lige til. Vi tager tredje gang. Vi prøver tredje gang. Kør. Nu Kredit har bedt mig at lave en ny øvelse med dig. Vi tager fjerde gang. Vi skal fucking lige. Vi tager femte gang. Nu Kredit har bedt mig at lave en ny øvelse. Klip. Nu Kredit har bedt mig at lave en ny øvelse med dig. Med dig. Syvende gang, så. Prøv lige nu prøv. Nu fokuserer vi. Godt. Syvende gang, godt nok. Nu Kredit har bedt Vi prøver lige andre gang. Klik, klik. Nu Kredit har bedt mig joke. Nu Kredit har bedt mig at lave en ny øvelse med dig. Du skal lære, at en bank er en firma, som tager dine penge, mens du kigger den anden vej. Blå. Her ser du en hamster. Den er en glad hamster. Den har en lille hus, men på grund af finanskris, den er arbejdsløs og kan ikke betale penge til Ny Kredit, som er en bank. Lille hamster, du skal betale dine penge, ellers får du banke. Kan du forstå den? Dumme hamster. Nu du bliver smidt ud af din hus. Nu du bor på gaden, og ikke i din lille hus. Nu du bliver helt kold og blå, ikke lyseblå, ikke grå, ikke turkis, men blå. Nu Kredit er en banke. Blå.